Jeg gik jeg der 20 sager det også. Jeg tæller bare til 1, 2, 3, så kører jeg. Kom så, Smed. Han kom sat lidt hurtigt op der, hva'? Jep. Han kunne alt andet mærke, eller? Åh ja, det var måske også godt nok, han ikke... Så er de ikke røget op, de andre der. Så godt nok, han ikke kunne alt andet. Ja, det er det, det er det. Det er det, det er det. Nej, kan det passe med det? Det skal du spørge Bolds om, det er hans gamle kone. Ingen nærmere.